de har så med lineær sammenhæng, og først så vil jeg vise forskriften. Den hedder y er lige med ax plus b. Så kan vi starte med at sige, at y det er en afhængig variabel. Det vil sige, altså den er afhængig af x-aksen. A er lige med hældningskoefficienten. Jeg kan ikke lige skrive til koefficienten. Jeg skulle hente en K. Hældning K. Yes. X, det er så den uafhængige variabel. Fordi den ikke er afhængig af noget som helst. Uafhængig. Den er ikke afhængig af noget som helst. B, det er så lige med konstantleddet. Og det er så skæring med y-aksen. Yes. Altså A og B, de er begge konstanter. Og når A er positiv, så peger grafen op mod højre. Når A er negativ, peger grafen ned mod højre. Og når A er 0, så er grafen vandret. Yes, det var sådan lidt om formlen der. Så nu tror jeg, at Frederikke har lyst til at sige på mig. Ja. Jeg vil vise noget om, hvordan man laver grafer. Og der kan man for eksempel en positiv graf, som et eksempel kan være y er lige med 2x minus 3. Og der er 3. Det er så den, der bestemmer skæringen på y-aksen. Og da det så minus 3, så skal den være hernede. 3. Her. Og 2, det er så hældning. Og hældning A. Og det betyder så, at når den går 1 hen, så skal den 2 op. Og det siger her. Og så igen, når den går 1 hen, så skal den 2 op. Og 1 hen, 2 op. Og så kan man så tegne en ret linje imellem. Jeg siger lige den ret linje. Og så, ja, så kan man så se, at den stiger, og derfor er den positiv. Og man tegner vi bare den samme graf, en negativ. Og der kan man så som et eksempel sige, y er lige med minus 3x plus 4. Og der skal den så være 4 her. Og så skal den, når den går 1 her, skal den gå minus 3 ned. Det siger vi her og her. Det var ikke der, nej. Skal den her. Her. Og så kan man tegne en linje. linje. Og der kan man så se, at den ikke stiger, men falder, og derfor er den negativ.